Papiruld er et miljørigtigt genbrugsmateriale med en lang række fordele. Men en af de største myter omkring papiruldisolering er, at det er brandfarligt. For at mane den myte i jorden er der kun én ting at gøre. Vi laver en brandtest. Testopstillingen består af 3 forskellige isoleringstyper: glasuld, papiruld og stenuld. Alle 3 i en lagtykkelse på 50 mm. Under isoleringen er der placeret 3 ens gasbrændere. I gipsbeklædningen isoleringen ligger på, er der boret et hul med samme størrelse som efter et nedsmeltet lampested. Det vil sige, at flammerne er i direkte kontakt med isoleringen. For at illustrere den mængde varme, der bliver ledt igennem isoleringen, er der placeret en båd foldet i papir oven på hver isoleringstype. Vi spoler lidt frem og ser, hvad der sker. Efter kun 2 minutter er flammen brændt igennem glasulden. Husk på, at dette er et produkt, der er godkendt til brandisolering. Efter 10 minutter er begge de tilbageværende både begyndt at få farve i bunden. Ved 20 minutter er den mørke farve begyndt at tiltage hos papirulden. Efter en halv time modstår både papiruld og stenuld stadigvæk flammerne. Vi har nu rundet 40 minutter, og papirulden er begyndt at synke sammen. Efter at have været udsat for gasflammen i 50 minutter, begynder papirulden nu at forkulde. Forkuldningen spreder sig i papirulden, men der er stadig ikke gået ild i båden. Båden synker ned i materialet, men stadig ingen ild. Nu begynder der at være mere røgudvikling med papirulden, og båden er meget mørk. Efter 1 time og 20 minutter må papirulden give op. Båden smuldrer væk, men bliver aldrig så varm, at den antænder. 50 mm papiruld giver altså over 1 times brandisolering. Set i forhold til de 2 minutter, der gik med glasulden, er det jo slet ikke så dårligt. Stenuld klarer sig bedst i testen ved at holde flammerne helt væk fra båden.